Værdi- og fordelingspolitik er to meget forskellige slags politik. Et parti kan være venstreorienteret i værdipolitik og samtidig være højreorienteret i fordelingspolitik, som f.eks. Liberal Alliance er. Lad os starte med at forklare om fordelingspolitik. Fordelingspolitik handler om, hvordan midlerne i samfundet skal fordeles. For eksempel de offentlige ydelser, altså socialopgaver og politi. Det kan også være økonomien i samfundet, altså skat, kontanthjælp og folkepension. Fordelingspolitik er ofte det, man refererer til, når man siger, at et parti er venstre- eller højreorienteret. Hvis man er venstreorienteret, så vil man have socialisme, hvilket vil sige, at de vil have mange offentlige ydelser og progressiv skat, hvilket betyder, at jo mere du tjener, jo højere skat skal man betale. Mens man, hvis man er højreorienteret, gerne vil have mindre skat og selv vil betale for blandt andet læge. Der er 8 partier, og nogle er langt fra hinanden i forhold til fordelingspolitik og andre er tæt på hinanden. Helt ude til venstre på denne fordelingspolitiske akse, som I kan se, er Enhedslisten. De ligger, hvor de ligger, fordi de er et meget socialistisk parti og går ind for mange offentlige ydelser og progressiv skat. Siden af Enhedslisten ligger Alternativet, hvilket er et ret nyt parti, da det først blev oprettet i november 2013. Det ligger meget tæt på Enhedslisten på den fordelingspolitiske akse. Den har mange af de samme værdier som Enhedslisten. Efter dem kommer Dansk Folkeparti, som ligger i midten, lidt ud til venstre, fordi de ligger et sted mellem socialisme og liberalisme, hvilket vil sige, at de går ind for offentlige ydelser og i mindre grad. Efter dem er der Venstre, som ligger tæt op ad Konservative i forhold til fordelingspolitik. Venstre vil gerne have meget få offentlige ydelser og vil formindske skatten. Liberal Alliance er yderst til højre på den fordelingspolitiske skala, hvilket passer meget godt til, at de er meget liberalistiske. De vil have en meget lille stat, hvilket betyder, at der kommer til at være meget få offentlige ydelser og meget lille skat i forhold til, hvad vi har i dag. Politik er de etiske holdninger hos partierne. Det kan være indvandrerpolitik, abort, miljø eller vedvarende energi. Hvis man er venstreorienteret i forhold til værdipolitik, vil man for eksempel gerne have, at landet bliver multikulturelt, for eksempel, altså i forhold til indvandrerpolitik. Hvis man derimod er højreorienteret, går man ind for stramme regler i forhold til for eksempel indvandrerpolitik. Alternativet er meget til venstre på den her skala, fordi de har en meget åben indvandrerpolitik og går meget op i miljøet. Juridisk set er radikal venstre socialliberal. Det er tilhængere af økonomisk frihed, men i seneste år har partiet dog bevæget sig i markant mere liberal retning, især hvad angår den økonomiske politik. Partiet er i dag meget internationalt orienteret. Det går stærkt ind for, at Danmark skal deltage fuldt ud i EU, og at det regnes for at det mest EU-positive parti herhjemme. Man går af samme årsag fuldt ind for euro. Selvom de tidligere har været modstandere af et stærkt militær, accepterer de nu udsendelse af danske soldater til fredsbevarende aktioner. Men partiet var imod krigen i Irak. Det kan vi også se, at de er meget værdipolitiske her, og de er meget de går meget ind for at bevare, altså at have det danske og støtte det danske militær. Enhedslisten hælder til venstre, fordi de går meget op i miljø, og har det en meget stram indvandringspolitik. SF er et socialistisk parti på den bløde side. De går blandt andet ind for, at samfundet skal hjælpe de svageste. De lægger også meget vægt på at være et grønt parti. De står for, at der skal tages hensyn til miljøet, også selvom det måske går ud over økonomien. De finder det vigtigt at gøre en indsats imod den globale opvarmning, og i indvandrerpolitikken betyder generelt åben over for indvandring. Omvendt, men man i senere år har støttet en vis stramning af indvandrerpolitik. Derfor er SF et værdipolitisk parti. Socialdemokratiet ligger meget i midten, fordi de har en ret åben indvandrerpolitik, men ikke gør så meget op i miljøet. Liberal Alliance hælder lidt til højre,
fordi de har en forholdsvis stram indvandrerpolitik og ikke gør alt for meget op i miljøet. Venstre ligger lidt til venstre, fordi de har en ret stram indvandrerpolitik og ikke gør særlig meget op i miljøet. Konservative bekender sig naturligvis til den konservative ideologi. Man går kraftigt ind for markedsøkonomi og lægger vægt på erhvervslivet skal have gode vilkår. Men samtidig skal der også være en vis beskyttelse af bevaring af traditionelle værdier som kongehus, kirke og fædreland er en vigtig del af den konservative ideologi. Desuden går man ind for et stærkt militær, der ligger ved fordelingspolitik. Dansk Folkeparti ligger mest til højre, fordi de har en virkelig stram indvandringspolitik og ikke går så meget op i miljøet. Man kalder Socialdemokraterne for bløde socialister. De går ind for socialistisk ideologi, men er samtidig tilhængere af markedsøkonomi. En af de vigtigste sager for SD er velfærdsstaten. Det vil sige, at partiet går ind for et samfund, hvor staten sørger for uddannelse, børnepasning og de svage. For Socialdemokraterne er det meget vigtigt at et trygt samfund. Partiet mener, at det er vigtigere at forbedre velfærden, frem for at give folk skattelettelser. En anden vigtig sag er bekæmpelse af arbejdsløshed, som tydeligvis mest har været i centrum i perioderne med høj arbejdsløshed. Derfor ligger de ved det politiske akse.